når de andre gæster tager hjem. Ja, de hygger sig nedover. Jeg tror, at de alle sammen tager hjem præcis, når hans konfirmation er slut. Det vil vi se. Altså, man ved jo ikke, når klokken er 12, så er det konfirmationen. Lige nu hygger de så bare dernede og drikker øl. Ja, lige nu, der hører de den der... Den der fra X-Factor med Ida, Ordinary Things, med Luxus. Eller Styruskus. Ja, Luxus Graham eller sådan noget. Ja, så har de lige lavet sådan en drukkonkurrence, tror jeg, eller sådan noget. Nej, de hyggede sig bare før, tror jeg. De råbte i hvert fald lidt. Ja. Lidt. Okay. Hvis I er rigtig godt. Ja, hej. Og lugter, fy for. Nej, det lugter.